Og tak fordi I klapper med begge hænder. Det er så Kaptajn Kort med orkester. Kan vi lige have en ekstra hånd måske? Det er jo det virkelig. Når man har sådan en dejlig publikum som jer, så er det også vigtigt, at man ligesom har en kontakt med jer. Det kan man levere til appen. Og skønt er det at være her. Og Nils, han er en næste solist. Ja, der var ikke noget tvivl om Mandelaj, det var den første af vores nummer. Og så kommer vi til pigerne, ikke Nordsjøpigerne, men alligevel. Dem holder vi også meget af. Alle sammen. Næste. Til mig, hver gang jeg kom der, og kom i brand i, og så der vand. Og mit hjerte, den elsker smerte, straks tænkte jeg om til lille brand. Yeah.